Hej, vi kommer fra KFUM Spejderne i Herskind. Vi kunne godt tænke os at få lavet om i vores spejderhytte. Og det kræver nogle materialer, og nu vil vi vise jer hvorfor. Vi har ikke noget maling tilbage i bøtten, men vi har brug for at male hytten. Det er helt gult. Man kan høre, at vores hytte mangler noget nyt isolering. Isoleringen i hytten er så dårlig, at det ikke gør nogen forskel, om man er ude eller indenfor. Derfor kan vi lige så godt sidde indenfor og bage snobrød. Jeg fryser! Vi har brug for flere fliser, så vi ikke skal bruge alle vores spejdermøder på at luge ukrudt op. Forældre og ledere i Herskind gruppe har planer om at renovere spejderhytten. Nogle af de materialer, vi mangler, er fliser til vores nye terrasse, nyt isolering til vores tag for at holde på varmen, samt maling til de nye brædder på ydervæggene. Vi håber, at I vil hjælpe os. Hilsen KFUM Spejderne i Herskind.